Hejsa, jeg hedder Laurits. Jeg ved godt, det kan være enormt svært som ung menneske at finde ud af, hvad fanden man skal være, ikke også? Der er så mange muligheder. Jeg synes, I skal gøre, som jeg gjorde. Jeg startede som en ung knægt. Jeg havde kørt rundt som cityman, rundt omkring i byen og delt post ud. Jeg havde god tid til at tænke over, hvad det var, jeg ville med mit liv. Og jeg fandt ud af, at jeg havde 2 store kærligheder her i livet. Det ene var kager. Dejlige. Dejlige kager. Og det andet er ubåd, ikke? Så jeg kombinerede de 2 og blev Danmarks første ubådskonditor. Og dengang havde man aldrig hørt om det. Aldrig hørt om en ubådskonditor. Men i dag, mand, det er jo mega populært. Du har kræfter med ikke gå ind på Sandens Bar, uden det vrimler med ubådskonditor over det hele. Så det gør jeg, og det vil jeg sige, det skal I gøre. Så start som cityman, så er verden jeres springbræt. Og jeg har lige fået en bestilling på 240 af de her kaloriebomber. I er gode, mand. Opskriften kommer lige her. Med KCN, så kan du blive